hedder Peter, og jeg har lavet den her one-to-turn vendbar jumpsuit, hvor det er dreng på den ene side, og hvor det er pige på den anden side. Den er lavet til størrelse 56, nyfødt, og kan således bruges som gaveidé til de forældre, der ikke ved, om de får en dreng eller en pige. Den kommer i en gaveæske, hvor der også er 2 par strømper, et par, der passer til pigesiden, og et par, der passer til drengesiden. Jumpsuiten findes i 2 farver, en mørkerød og mørkeblå, og en lyseblå og rosa.